Nu introducerer vi Alirisammels videodoktor. Tag lægen med i lommen eller med hjem i stuen. Brug videodoktoren, når skaden er sket, og du har brug for råd fra en læge på stedet. Hvis du i udlandet har brug for at tale med en dansk speciallæge, eller hvis du bare ikke nåede forbi lægen i løbet af en travl arbejdsdag, så kan videodoktor være en god løsning. Nogle gange rammer sygdommen nemlig uden for almindelig åbningstid, eller når man er langt væk hjemmefra. Andre gange har man bare brug for at tale med en uvildig speciallæge i almen medicin om et sundhedsfagligt spørgsmål, eller at få en second opinion. Så er det godt, at du nemt kan sidde ansigt til ansigt med en af vores mange læger og få kyndig råd og vejledning, når du har brug for det. Det er let at bruge videodoktor, både på din smartphone, tablet eller via din bærbare. Find appen på App Store eller gå ind på videodoktor.dk. Her kan du gratis oprette dig som bruger allerede i dag, og så har du altid en læge ved hånden.